MedCom er en fælles offentlig organisation, finansieret og ejet af staten, regionerne og kommunerne. MedCom udvikler, tester og certificerer og hjælper med at implementere digitale standarder, som gør det muligt at udveksle relevant sundhedsdata på tværs af sektorer. MedCom er koordinator for X-Share-projektet sammen med HL7 Europe. MedCom er med i projektet, fordi det er en chance for at komme tættere på den kommende forordning fra EU-kommissionen om et European Health Data Space. Her er målet at sikre deling af sundhedsdata mellem medlemslandene og øge borgernes digitale adgang til og kontrol af egne sundhedsdata. Det er netop det, X-Share skal være med til at muliggøre. Det er også alle tiders chance for at komme tættere på det arbejde, der foregår i Europa om udviklingen af et fælles europæisk udvekslingsformat ved deling af sundhedsdata. Et format, vi også ser muligheder i MedCom. X-Share har et konsortium med i alt 40 partnere, inklusive de store internationale standardiseringsorganisationer, hvilket er afgørende, når det handler om at standardisere udveksling af data. Danmark har også to andre danske partnere, nemlig Sundhedsdatastyrelsen og MedIQ. Den overordnede ambition med projektet er at lave en knap, den gule knap eller the yellow button, som gør det muligt for borgere at dele sine sundhedsdata på en sikker, standardiseret og let måde. Den gule knap skal afprøves i projektet i 8 såkaldte adoption sites. Danmark spiller ind med et adoption site, som Bo Rasmussen fra MedIQ vil fortælle mere om. MedIQ er med i X-Share-projektet, fordi dette projekt arbejder med at operationalisere, hvordan sundhedsdata kan deles, og hvor patienterne kan få indflydelse på, hvem der får adgang til sine sundhedsdata. I X-Share er der 8 adoption site, så hver skal demonstrere, hvordan en patient kan dele sine sundhedsdata ved at anvende den gule knap, f.eks. med brug af sin mobiltelefon. Brug af den gule knap kan sammenlignes med det, som mange allerede kender fra sociale medier, hvor der gennem en knap på mobiltelefonen kan sendes og deles billeder. Deling af sundhedsdata er dog mere kompliceret, og i X-Share arbejdes der også på at beskrive og afprøve et kommende nyt teknisk format. I X-Share har MedIQ opgaven for den danske adoption site. Det vil vi afprøve af deling af forløbsplaner, der udarbejdes i almen praksis. MedIQ har gennem en årrække været teknisk projektleder for forløbsplansprojektet, og gennem det sidste år har MedIQ også arbejdet for Sundhedsdatastyrelsen med at udvikle en løsning, hvor patienternes forløbsplaner for kol, diabetes og hjerte bliver delt tværsektorielt via den fælles nationale infrastruktur. En stor udfordring for arbejdet er, hvordan vi kan skabe en sammenhæng med de standarder, vi bruger i Danmark i dag til at dele sundhedsdata og det nye europæiske udvekslingsformat. Det er denne udfordring, vi gerne vil kende, og vi vil også gerne hjælpe med at præge de løsninger, som Danmark på sigt skal overholde.